Okay. Ido. Yes. Super. What? What? Så er der bare rumraket. Rumperaket, altså. Okay. Jeg er også klar. Hvorfor er det, vi sidder og spiller det klokken 2 om natten? Fordi det er sjovt. Det er grine. Lol, vi har ikke noget liv, drenge. Lol. Jeg sidder og spiller minigolf. Lol, vi har minigolf for life. Minigolf life. Alt for langt. It's the minigolf life. Minigolf life. Altså, jeg er lidt ligeglad med... Tak! Var det holding one? Kan du komme fri, Jamis, eller? Ah, ja. Dobby. Tak for nok. Jamen, det er okay, jeg er der for dig. Jo, det gør. 5. Jeg tror faktisk, Kovan vinder den her. Jeg tror jeg ikke. Det tør jeg næsten sats på. Jeg tror ikke, jeg har vundet en eneste endnu. Nej, men du vinder den her. Au. Wonder kommer ikke til at vinde den her, fordi han er allerede tiltet. Åh, oh, vi ligger sammen alle sammen. Nej, det gør jeg. Men bare sådan, vi er på, hvem er det? The mission, jeg har på dobbelt af jer. Og det er en hole in one, den her. Det var det ikke. Altså, jeg kan ikke lige skyde nu. Jeg vil gerne skyde, men jeg kan ikke. Okay, tak. Skud du om lige i? Ja. Gjorde jeg? Jeg var ikke i nærheden af ramme Saki. What? Jeg ville gerne, jeg lå sådan inden foran dig, men jeg blev trillet, så jeg kunne ikke skyde. Okay, på min var du ikke i nærheden af at være inden foran mig. Ha! Det er altså super dårligt. Ja, den var vi gode til. Ja, den får vi ikke meget ro, så er det rigtigt. Okay, jeg ligger godt til at trille dog. Hvordan siger man egentlig det der boogie? Det er for langt. Boogie? Boogie, boogie, boogie. Boogie. Jeg dobblede lige din boogie. Din booty? Din booty? Så er der booty, du. Man kan også bare tage den. God gamle. Kom nu. Nej. Åh, oh, du triller i, gør du ikke det? Næh. Sidder du stille, Kåre, eller triller du? Ja, jeg triller. Han ligner, han triller. Tis. Ja. Det ligner bare ikke, du har mere trille på hos mig. Nå, sådan der. Ej, jeg skød. Jeg holdt bare stille. Jeg ville bare se, at jeg kunne blive skubbet i. Okay. Det er lige bare, du triller hos mig. Men jeg var lidt nervøs for at blive skubbet yderligere væk, så jeg måtte hellere lige... Jeg havde når sådan... Ligger man forkert side hen mod hullet. Så man bare ved, at det bliver... Øj, vil du gerne lige, Kåre? Vil du? Ja, vil ej. Du er min største konkurrent. Er du sikker, hvor du ikke lige vil? Lige... Okay! Ido! Yes! Super. What? What? Så er du da bare rumraket. Rumperaket, altså. Det var der gav du så lige alle de andre en, et vindue tilbage i kampen. Det er også dejligt, Kåre. Ja, det er lækkert. En del anden plads. Ah, for meget fucking. Ah. Skud der. Ej, man kan hoppe. Selvom man... ja. Yes, det var total hole in one. Plus 2. 3. Nej. Plus 1. 1. Yes. Jeg er ikke tilfreds. Nej. I understand you, son. Jeg kan se, hvordan den også der ligger. Sag, du har den. Nej, du fucker op. Nej. Ja, nej, det gik ikke godt. Jeg har ham på toren. Sådan. Jeg er stadig sidste plads. 22, 24, 26, 27. Hold op, jeg kommer ind i den anden map. Okay. Ja, jeg triller også bare videre. Nej. Nej. Åh. Ja. Yeah. Sådan der. Trill. Ja. Hvad laver du? Jeg vil gerne tage det den her vej. Okay. Så skal du ikke hoppe. Nå jo, sådan der. Det var ikke dårligt. Nej, det var faktisk meget godt. Okay, det var det samme som jeg. Nej, det er den her. Mm. Det er det. Nej. Jo.
Nej, igen. Ej, okay, jeg laver den samme fejl 3 gange i træk. Super. Jeg gør det igen. Perfekt, min ven. Helt perfekt. Så er der bare så. Går jeg for mange slag. Okay, det er kun Saki, der bruger mange slag på den her. Det er godt. Så er jeg stadig sidst. Åh, oh, det er første plads. Ja, men er der ikke en, jeg mener, der er en af mere kan klare. Sådan super godt. Ej. Åh, oh, det var heldigt. Åh, oh, please ikke hop. Sådan der. Jo, uheldigt. Og det var anti. Og NP damage. Det, der skylder du mig næsten et eller andet. Ja, ja, det er sidste plads med Cobra. Det er lækkert. hvad skete der der? Der var en, der boostede mig. Det havde jeg også sagt. Nej, jeg brokker mig ikke. Jeg undrer mig bare. Gå lige væk. Tak for nok. Var der ramt jeg ikke, Saki? Gå nu væk. Nej! Jeg er bange for, at der er en af jer, der kommer til at... Ej, det er det. Jeg prøvede faktisk. Ej, så kommer fra en første plads til en sidste plads. Vi ligger altså også alle sammen super tæt. Ja. Det kan også blive lidt smart med pladsen. Ja, det er lidt svedigt. Svedigt nok. Ja, du er vist for 80'erne. Wow. Ja, wow. Der er ikke nogen til at skubbe dig i, det er nogen selv. Du er da lige sund mig over på det der. De sku, der er sgu fiasko. Åh, det var nederen. Nej, jeg fløj over. Åh. Sådan der. Birdie, birdie. Birdie, birdie. Birdie er dirty og birdie. Jeg kom for langt væk fra hullet også. Yeah. Jeg prøvede at tage et sats der. Ja, mission nummer 1. Oh ja. My god, der er jeg også. Damn, okay. Mission. Den er, den kan jeg ikke. Den er Damien stikker en rigtig god til. Jeg fucker den op hver gang. Jeg tager den sikkert nu. Det er ikke sikkert, fordi man bruger bare alt for mange Ej. Så røg man derud, og så var man lige, så var man lige tømrer. Ej, okay, det var noget. Ej, jeg triller. Ej, det triller om det her. Birdie. Kan jeg hoppe herop, tror jeg? Vi ses på den anden side, drenge. Jeg kan godt lide det her map. Ja, yeah, Forest, den er du ret god til. Fanta, kan du ikke lige komme herhen og hjælpe mig? Jamen, jeg triller langsomt. Jeg triller aldrig nu langsommere. Åh, oh, for nok han reddet. Jeg har lige oplevet noget lignende. Triller du? Ja. Han triller på stedet. Oh. Du er trillende. Wow! Damn. Det var lige tæt på. Det var faktisk udmærket. Ja. Men så for nok sidst. Hey. Yes. Men jeg tager den her i hole in one. Det siger du hele tiden. Det gør det ikke. Så er lige ved at dø. Det er uheldigt. Ja, jeg triller. Prøv sit. Tak. Jeg er fucket op. Jeg er fucket op! Nej. Det der, det gik fra at være godt til elendigt. Nej, vel. Det der. Ej, det var lige lidt overplaceret, måske. Men du er stadig langt i front, er du ikke det? Det sidste år. 61. Fuck. Og det her, det er Damis' runde. Det her, det bliver en hole in one. Ja, det er min runde, fuck up. Næh, så skubber du lige lidt til mig, det synes jeg er lidt voldsomt, den der damage. Ja. Åh, oh, fun dog i. Ej, var det noget. Nej. Godt, I klarer det så godt. Og så også, yes. Pa. Jeg var den, der klarede det værst. Men jeg regner ikke med at komme i 80'erne i den her. Okay, nu prøver jeg altså det her igen, selvom det har skudt mig så. Hey! Okay, tak. Hvad er det, hvem har mig? Okay, vi klarer det begge to alligevel. Nej. Ja, jeg ligger bare rigtig okay. Nej. Sagde du lige, du lå rigtig okay? Nej, jeg lå rigtig dårligt, men så var det et okay skud, og så gik det galt alligevel. Nej, hvorfor hoppede den over der? Det var fordi, vi ramte hinanden. Igen? Boogie, boogie, boogie. Wow, du var lige ved at blive skåret over, Jack. Vi har altså et eller andet med at ramme hinanden, så ikke? Det har vi. Det er vi gode til. Det er hvad, jeg har accepteret min skæbne. Nej, jeg triller!
Nej, nu gør jeg ikke. Ej, kom nu. Jeg har accepteret min skæbne som... Okay, Fondok er rigtig tæt på mig. Ja, nå, men, det er sidste map. Men det var sidste map. Lækkert. Det er lidt meget. Nej, jeg prøvede. Jeg troede ellers, jeg ville tage den her cylinder, men det... Jeg er nede i jorden. Hvad? Nej! Jamen, det er okay. Det var det, der skete to gange i træk for mig på sidste map. Det var, vi spillede det her map outer, sidst. Outer Stroke. Ah, okay. Jeg fik ikke 80, det var mit mål. Jeg er ude af 80'erne. Forvent 80'erne. Goddag 70'er. Yes. Yeah. Var det vigtigt? Åh, tillykke med det.